Den øvelse, jeg vil vise her, den hedder Kneeling One Arm Shoulder Press og er en rigtig god alternativ øvelse til din almindelige skulderpres. Du bliver udfordret i og med, at du kun støtter på et ben ad gangen, og så er det vigtigt, at du holder ryggen ret og spænder godt op i kroppen og løfter med den arm, hvor benet er i jorden. Godt kan være lidt hårdt på knæet og være på sådan et hårdt gulv her. Så det er en rigtig god øvelse, jeg synes. Bodyman.